Fuck, Edki, I did it! Lad mig finde ringen frem, så skal jeg. Gudskyld, jeg er i gang med at pille, man. In honor of Poland winning 2017 OC World Championship, I will eat a ghost pepper and sing the national anthem of Denmark. Let me find the lyrics, hold on. Fuck sake, Chris. Now I'm Jeff. Fuck up nu, Denmark. Ah! Den rev den af. Rev den af. Faktisk. Altså, en hel ind. I do this for you, Osu Game. Tryk den i tisen sammen. Det er ikke helt galt. Oh. Der er et yndigt land. Den storme brede bøge. Jeg sagde den østre strand. Det bugter sig i bakkedag. Det er noget gamle Danmark. Og det er fra jer selv. Der er sad i fordomstid. De har de slatte kæmper. Udviner der fra syd. Så drog det frem til fjendes men. Nu ville der bede. Behøjens bag til sten. Behøjens bag. Tag sten. Et børs. Jeg har aldrig blevet smattet så sent før. En til. Det kolde var på samme tid. 2018. Det starter godt. Fuck, himlen er egentlig smuk. Tilbage til Chris, der har autist. Gud bevar Danmark. Hey Chris, en til. En til, Chris. Du kan godt, Chris. Nu har du fået en. Den gaffer til at falde af. Det er ligegyldigt. Du skadede en og en. Jeg har sat en. Oh my god. Jeg skal have mælk. Det er ikke nogen. Det er lidt ærgerligt, vi er ude af midten og fucking ingenting. Chris, vi står og betaler af FNG, der er en måde, du kan sætte på. Det er sådan dejligt at se. Skal du have en til? Du er faktisk løs. Ikke helt klart at stoppe. Der var en ting, der var fedt, at jeg, min næsebor aldrig følte sig ren før. Al strøm ud af alt end fucking øjne, næse, mund, pik, røv, hele det hele, ikke? Aldrig lidt så slemt her før, ikke? Jeg kan ikke mærke mine hænder, ikke? Jeg kan ikke mærke min ansigt. Jeg kan mærke min mave. Jeg kan godt mærke, at det lider, ikke? Jeg ved lige, hvad vand du har i det hele. Det tror jeg ikke, du kan. Det er for opbrust. Please be patient. I have autism. Roses are red, America has spice. Insane nigga eats a ghost pepper and dies. In West Philadelphia, born and raised, unfairly out of the world for my days. Here come a food tower. I got a young little fight, and my mom got scared.
Han råber fandme på langt. Jeg filmer. Selvfølgelig få noget distance, så vi bedre kan se det. Navn Jeff. Hvis jeg får under 100 op på, så fucking klipper jeg mig. Skal vi bare hjem, og det skal være nu. Du ligner seriøst bare, at du skal sådan hen og mugge en eller anden. Jeg har lyst til at blive kørt ned med det. Lyst til at smide en af de her ghost peppers over hegnet. Jeg skal faktisk ned igen. Nej, vi er næsten i huset. Du har dem stadigvæk her nu. Altså, så længe den ikke dør, er det sjovt. Jamen nemlig. Og det er både en lol. Er en ghost peber? Jeg har haft ghost peber. Den smager godt. Nej tak. Jeg ved ikke, når det der, vi holder dig levende. Altså, jeg tror, vi er grunden til, at du kommer til at dø den dag, det sker.